Dutch James er tilbage igen. Vi er tilbage igen med en ny challenge derude, fordi vi ligesom completed den anden, som vi ligesom laver en hurtig. Din hund pisser. Ej, lad det være her, dog. Det er klamt. Vi vil i dag, vi har fået beskeder om, at vi skal prøve at spise et skivebrød på 1 minut. 1 minut. Det ser ikke ud så meget, men jeg tror, det bliver helt vildt svært. Når man ser andre, så det står jeg, det irriterer det, man kan ikke. Det skal også siges, at det er første gang, vi prøver på det her. Det er første gang. Vi har aldrig prøvet det før. Jo, vi har prøvet at spise rugbrød, eller? Men ikke på tid, eller hvad ved Det jeg? har vi i hvert fald, men ikke på tid, så igen, lad os bare springe os ud i det. Okay, skal I se. Og vi har stoppet her, og vi tæller selv. Stille Baloo. Fordi da vores kameramand skulle gøre det før, så kunne han simpelthen ikke finde ud af at trykke start, da vi talte ned fra en, ikke? Så det er helt vildt dårligt af vores kameramand. Men Ja. lad os starte. Nå, okay, vi tæller ned på 3, og så trykker jeg start. Og vi har, husk, 1 minut. Yes. Er du klar? Ja. 1, 3. 2, 3, nu! Man kan ikke det her! 20 sekunder. Wow. Ej, nej. Wow. 40 sekunder. Okay, fuck it, jeg gør det. No. 10 sekunder. Jeg kan ikke. Øj, mand. Jeg er bare spist til hund. Hvorfor kan man ikke? Ja, det var så ikke completed. Overhovedet ikke. Slet ikke. Jeg tror, vi manglede halvdelen, og så var det bare på det i munden. Hallo, Gustav? Damerne mangler dig. Det klarer vi ikke, men der vil igen komme flere videoer ud snart. Husk at like, subscribe og lægge en kommentar. Vi skal snart lave vores første sub special, så det bliver rigtig spændende. Vi ses derude. Tak for den gang.